Hej krimifans. Det her, det er min spændingsroman Låst. Låst handler om den unge kvinde Clara, der bliver fundet overfaldet og bevidstløs på et natklubstoilet med skader så voldsomme, at hun formentlig ikke er et tilfældigt offer. Mens Clara, hun kæmper for at redde sit liv på hospitalet, så kæmper personerne i hendes omgangskreds for at redde dem selv. For lige pludselig så er de alle sammen mistænkte, og alle sammen der gemmer de på en mørk hemmelighed, som de helst ikke ser afsløret. Låst er mit bud på en måske lidt anderledes krimi, men jeg lover jer, den er stadigvæk sprængfyldt med masser af politiarbejde, med plot twist og med en masse mistænkte, og så forhåbentlig så også en rigtig overraskende slutning. Jeg håber, I har lyst til at læse med.